er det, man kalder sådan en langhåret hippie. Dit bitte svin. Den er helt gal. Toasteren virker ikke. Bananen er ved at være rødden. Juice med mælken er drukket. Og det har regnet. Hvad fanden sker? Hvad gør man, når man ikke har mere Morgan og cola? Så æder man tun med mayo. Hold kæft, jeg kunne have lavet en pølsemix lige nu. En stor pølsemix med det hele. Solen skinner. Bøf sandwich. Jeg giver dig ret. Masser af remoulade og røstet løg. Ned i fars pose. Og så udkom. Det er fandme godt. Tony gad fandme ikke lave mad i dag. Jeg har lige slået med en brud. Fy for helvede, den lugt. Og det der ulækkere tv, du snakker om, det findes ikke i mit fjernsyn. Der er kinesisk kanalporno, tysk kanalporno. Du skal ikke kraftedeme til at få jer et liv, mand. Alle sammen. Og jeg mener alle sammen. Velkommen til Bennys Radio. Vi skal snakke om pølser. Man skal komme ordentligt af med sin afføring. Så lægen siger, det er helt normalt. Men det er ikke helt normalt. Jeg hele tiden har lyst til en pølsemix eller en stor Claus. Masser af remoulade og røstet løg. Nu er Benny lige kommet hjem. Altså, jeg skal lige være færdig med at lave pølser. Altså, jeg har 5 minutter tilbage, så er jeg færdig med at lave pølser. Og han er i gang med at lægge en ordentlig pølse ned i kummen. Så ved jeg sgu ikke, om vi skal have bajer, eller jeg skal sove. Bajer? Ja, jeg ved, nej. Hvorfor? Hvorhen? Så er jeg overvejet, skal vi 2 ud af vodka, mig og Asger, 4 flasker for en hund. Rom og cola. Jeg tror, jeg vil gøre sådan her. Og så er jeg sådan her. Der er ikke med på den lige nu. Kom lige ned for den båd der. Ja, den båd der er helt ude i hyver. Og jeg mener det. Hele pisse. Hele pisse. Altså, hvis jeg hed Frederik Alsing Overgaard Madsen lige nu, så tror jeg, det var sådan her. Og så er jeg sådan her. Frederik Alsing Overgaard Madsen.